Hej og velkommen til denne lille instruktionsvideo om, hvordan at du tilmelder dig nyhedsnotifikationer på FSUS medlemsside. Og det er jo blandt andet uddannelsesnyt, du vil få besked om lige så snart, at vi har udgivet det fra redaktionens side. Jeg har logget ind på DSR's hjemmeside, og jeg er gået til FSUS medlemsside og er trykket ind på uddannelsesnyt. Nederst på siden, der kan du få adgang til nyhederne per mail, står der her, og du skal trykke på knappen tilmeld dig nyheder. Her der ser du så en række af de ting, som du kan tilmelde dig. Jeg har blandt andet tilmeldt mig uddannelse, og helt nederst på siden har jeg tilmeldt mig Fagligt Selskab for Undervisende Sygeplejersker. Dem har jeg sat kryds i og har trykket på knappen Indsend. Således har jeg nu tilmeldt mig de her nyhedsnotifikationer og vil få en mail, når der er noget nyt, nogen der lægger noget op på de her sider. Tak fordi du lyttede med, og på genhør.